lossepladsen. Så. Hej, jeg hedder Nadia. Hej, jeg hedder Trine. Og det er Rikke. Og nu skal vi ind på lossepladsen og snakke med en medarbejder. Hej, det her det er gips, og det var direkte til genbrug. Og herover er der træer og rødder, det bliver kørt direkte til efterbrænding, hvor det bliver brændt. Hej, det her det er træer og buske og alt muligt, som folk smider ud, når de har lavet noget ude i haven. For eksempel når de slår græs, så smider de det ud i sådan nogle bunker og poser, og så ligger der en kæmpe bunker med alt muligt. Hej, herinde der kan man lægge husholdningsapparater, som er gået i stykker, eller folk ikke vil have mere, og så lægger de det herind. Og man må for eksempel ikke lægge mikroovn herind, eller små ting, som ikke kører med til køleskab og sådan noget. Ja. Her er der flasker og husholdningsglas, som der bliver smeltet og brugt til genbrug. Cut. Nå, skal jeg lige. Autodæk. Det her det er en masse vinduer, som bliver lavet om til en masse nye vinduer. Det her det er plastikdunke og flasker, som bliver smeltet om og brugt til nye ting. Hej, det her er gips, og det er til vestforbrændingen. Nej, ikke. Herinde er der springmadrasser og fjedermøbler, som der ikke bliver brugt til genbrug. Hallo? Hallo? Hej. Herinde, der kan man... Lad nu være! Det er nu! Ja, det er klar! Okay. Kato. Yeah, yeah. Det er Johnson, baby! Yeah.